Velkommen til min første YouTube madvideo. I dag der skal vi lave min livret. Det er carbonara. Og hvis man er på kur, hvilket jeg faktisk er lige nu, jeg har fået en personlig træner på, så jeg har fået et træningsprogram og noget jeg skal spise ud fra. Han bliver nok ikke skide glad for mig i dag, så undskyld Patrick. Og grunden til at jeg siger det er, at udover at lave mad på den her kanal, så kommer jeg også til at regne ud, hvor meget der er i en portion. Og carbonaren er ikke så god. Der er, 60 gram guanciale, 50 gram pecorino, 100 gram pasta, 2 æggeblommer. 1076 kalorier ifølge Lifesum. Så, og det er altså ikke meget kød, der er her. Så 1076 for min frokost, og det er meget. Så undskyld Patrick. Men jeg kommer til at lave de her forskellige retter, når jeg keder mig og har lyst til at hygge mig med det. Så det er ikke sådan en kanal, hvor der bare bliver lagt ting op hele tiden. Det er et hyggeprojekt. Men carbonaren er min all-time livret. Så den laver vi nu i en enkelt portion. 100 gram pasta, 60 gram guanciale, 50 gram her og 2 æggeblommer. Helt traditionelt, så er det guanciale, man bruger. Hvis man ikke siger det til nogen, kan jeg måske bedre lide en klump bacon. Men nu laver jeg den traditionelt, så nu bruger jeg selvfølgelig guancialen. Så skal der lidt salt i. Ikke særlig meget, for der er ret meget salt i det her og det her. Og så en masse peber. Der er meget peber. Så lad os komme i gang med den her video. Så jeg har målt det her op. Så sætter vi i gang i lige om lidt. Osten er revet. Det gør man selv. Man køber ikke sådan en færdig ost. Man selv, der er revet. Man køber en ost og river den selv. Og det er på grund af de tilsætningsstoffer, der er i den, der er revet. Nu bruger jeg pecorinoen. Den kan du ikke få som revet, så det er så nemt. Parmesan kan man godt, hvis man mere er til det. Er man mere til det, så bruger man selvfølgelig bare parmesanen. Men nu laver jeg den traditionelt med pecorinoen. Så lad os skære kødet ud, til vi kan få gang i det. Fordi når man laver guanciale, det er ret fedtindholdigt. Også mere end der er i bacon. Der er ret meget fedt i. Og det der er med det er, at i stedet for at stege det hårdt til at starte med, så steger man det stille og roligt på en kold pande, så alt det her fedt, det ligesom rører fra. Så start med det. Det er jo en ret, der går hurtigt. Så cirka den tid, det tager for pastaen at blive færdig, plus det løs, for vi skal jo lige ordne pastaen nede i retten til sidst. Det var guanciale. Bum. Jeg skal have, så det bliver sgu. Jeg prøver en lille en. Og pasta, du. En gryde. Så vi tager først lige guancialen ned på her. Lækkert. Fyr op for den. Mellemvarm. Bum. Den skal gerne laves, så den er sprød udvendigt. Lidt mushy indeni. Så er der pastaen. Sætter den over koge. På med vandet. Nå, hvor lang tid skal pastaen af? Den skal have 8 minutter, så vi koger den omkring 6 minutter. Og det gør vi, fordi at der skal være lidt bid i, den skal være lidt al dente. Og det betyder egentlig bare, at vi laver den færdig nede i panden. Så vi skal jo ikke koge den så død og helvede over i gryden. Så når den kommer over i panden, så koger vi den videre, eller ikke koger, men tilbereder den videre, sammen med
osten og alle de andre lækkerier, der nogle gange er dernede. Så pastaen skal op og koge. Jeg giver den 6 minutter. Og køb nu en pasta i god kvalitet. Jeg har valgt skruer, fordi det synes jeg er meget lækre. Og det har jeg. Fordi når man så laver sådan en carbonara her, så når du laver den med skruer, så alt den der dejlige ostesauce, jeg bliver ret begejstret, når jeg snakker om det, den prøver jeg ligesom ind mellem her. Og det synes jeg bare er møghamrende lækkert. Det traditionelle er spaghetti. Jeg elsker det i skruer. Eller en anden form for pasta, hvor der ligesom er nogle små lommer, hvor det kan gemme sig i. Man bruger typisk per 100 gram pasta, bruger man 30 gram ost. Jeg kan bare rigtig godt lide, at der er lidt ekstra ost i. Så vil man gerne det, så smid noget ekstra ost i. Jeg har 50 gram, ish, jeg tror det er 47, men 50 gram ost. Det smager lidt mere, og så er der også lige lidt til top. 100 gram pasta, og vandet nærmer sig at komme op og koge. Så er der et lille trick. Fordi osten, specielt pecorinoen, den kan godt blive lidt stringy. Det gør parmesanen ikke på samme måde. Så det her skal være virkelig fint revet, hvis ikke det skal gå hen og blive sådan lidt strenget ost. Men der er et trick til det. Jeg lige skulle vente på den. Nu koger vandet. Så får vi lige styr på det først. Husk, når I koger pasta. Ikke et eller andet dårligt husmortræk med at smide olie ned i alt muligt. Det skal I ikke. Når det kommer til pasta, så er tricket, der bare skal være masser af vand. Så her, 100 gram, der er rigeligt med vand. Rød. Bum. Lige lidt salt, ikke så meget, for det er jo som sagt ret salt mad, vi skal have i forvejen. Sådan der. Skal den ikke gå over. Kan du lige stoppe en gang. Og så sagde jeg 6 minutter. Swing. Sådan der. Godt. Så var der de 2 æggeblommer. Og der bruger jeg altså lige vasken herovre. Nu bruger jeg 2 æggeblommer. Og hvis man nu har det mega dårligt med at smide æggehviderne ud, så kan du enten bruge det til noget andet, eller du kan bare smide 2 hele æg i. Det gør sgu nok ikke en stor forskel. Når det kommer til carbonara, og man skal dosere det, så skal der cirka en æggeblomme til hver 100 gram. Så er du nu 5 personer, og du laver 500 gram pasta, så er det 5 æggeblommer, og så et ekstra æg. Så 6 æg. Jeg synes, der er et eller andet, der gør, det bliver lidt mere lækkert, og jeg ved ikke, om det er bare mit hoved, når det er rigtige æg, man slår ud, end når man køber sådan noget pasteuriseret og smider noget i den der flaske. Om det gør en forskel? Jeg ved det ikke. Jeg synes det. But who knows? Tricket med det her, at nu tager vi en gaffel og smider, vi smadrer lige ægget. Bare lige sådan, så de sådan der. Så havde jeg omkring 50 gram ost. Jeg lader lige lidt være tilbage til at smide på toppen, det kan jeg ret godt lide. Og så skal vi bare vende det her rundt. Det bliver sådan lidt klumpet. Tricket med det her er, at når vandet har været op at koge, pastaen er ved at være færdig, det tager en lille smule pastavand, smider op i, så det bliver til en flydende masse i stedet. Jeg kan allerede lidt peber i. Det kan jeg sgu meget godt lide. Og husk nu, det her det er en ret, der godt må smage godt af peber. Så lad være med at være alt for nær med det.
Har I også så meget lort i jeres køkkenskuffer? For det har vi herhjemme. Her er en anden pincet. Det er ikke en pincet. Hvor er der? Ja. Og nu er der et minut tilbage af min pasta. Så nu tager jeg en lille smule pasta hver. Smider op i. Og rør rundt. Fordi så bliver det jo sådan semicremet, og så kan vi bare lige hælde det ud på maden. Sådan her. Jeg tager lige den her til at stemme den her ordentligt med, når den er ved at være færdig. Pastaen færdig. Vil man have dem her mere sprøde, så lader man dem ligge i lidt længere tid. Jeg vil hellere have, at de er lidt bløde, end de er for hårde. Og det I skal huske på, det er, når de ligger hernede fedtet, så ser de jo ret mushy ud, men når de tørrer op, så bliver det lidt ekstra sprøde. Det man skal huske, det er alt det her dejlige fedt. Det skal vi huske at lade ligge i. Yep, der rykker nu. Fjerner vi ham der. Bum. Der til pastaen. Så tager vi pastaen. Smider over i. Fedt. Det vi gerne vil opnå nu, det er at pastaen, den køler lidt ned. Nu tror jeg lige lidt ned også. Men at pastaen lige når at hygge sig lidt hernede. Eventuelt med lidt mere pastavand. Og det der giver det cremet en rigtig carbonara. Og ikke de der forfærdelige, hvor folk putter fløde i. Så er det ikke en carbonara mere. Det er pastavandet, osten og æggene. Kan du komme tilbage i her? Den får lidt mere. Det sviner. Skidt pyt. Vi laver mad. Har det godt i køkkenet. Det skal ikke være så fint. Sådan. Så koger det ikke mere. Jeg har skruet ned på panden. Ned på 2 ud af 9. Slukker og sætter den lige fra en gang. For nu hælder jeg alle de gode sager fra. Ned i. Det er bare de fyldte dråber der. Over med dig. Tilbage her på. Og det der jo så er vigtigt, det er det jo ikke må gå hen og blive røræg. Så man skal altså sørge for at eventuelt bare slukke den helt. Så kan man altid
Så nu slukker jeg. For igen, det skal ikke blive rør af. Det skal bare samle sig. Hvor var min tallerken? Den var der. Det kan jeg bruge her. Nej mere. Sådan her. 100 gram i målebadet før. De så jo ikke ud af meget. Og det er den fejl, jeg altid laver, når jeg laver carbonara. For jeg får altid lavet alt for meget. Det kan man ikke, når det er carbonara. Men hvis man ikke skal have et hjerteanfald, mens man spiser det, så skal man lige huske at styre sig en lille bit smule. Så har vi de gode sager her. Vi rører den lige lidt rundt. Den tager jeg sgu ikke lige, den her rundt. Røg osten. Rød lige lidt rundt. Det kan jeg sgu meget godt lide. Kommer lidt ned i bunden. Det man kan se her, det er, at der er en lille bit smule sovs i bunden. Ikke meget. Vil man gerne have det lidt mere sovset, så putte lidt mere pastavand i. Væk med dig. Så er der peberen. Jeg kan se til min smag, at der slet ikke er nok peber i. Hvis man nu er typen, der godt vil være lidt mere archi-fachi, så tager man nogle hele peberkorn, rister dem af på panden først, indtil de begynder at dufte helt vildt dejligt af peber, og så tager man en morter og kværner dem ud, så du får lidt større peberchunks. Jeg har ikke en morter, så det er sådan lidt, det kommer jeg ikke til at gøre. Men jeg kan godt lide, at der er masser af peber på. Så havde jeg gemt det sidste til sidst. Lille bitte smule. Og jeg tager lige billedet til Instagram. Ish. Det behøver ikke at være så fint. Og så har man altså min livret, som bare tager... Jeg tjekker lige kameraet. 21 minutter har videoen varet, og jeg har snakket, og jeg har lavet alt muligt ballade. Så 21 minutter. Og så har man stammelivret. Og det er der altså en grund til. Hold nu kæft, det er godt. Vil du ikke have så meget peber i, så lad mig putte så meget peber i. Vil du ikke give 1 milliard for en klump guanciale, eller du bare bedre kan lide smagen af peber, så gør du det. Nu lader jeg den bare traditionelt. Lad være med at putte fløde eller forskellige urter, alt muligt. Så er det ikke en carbonara mere. Det kan godt være en god pastaret. Det er bare ikke en carbonara. Men det her, det er lækkert. Så tak fordi I så med. Første er muligvis mange videoer, eller den første og eneste video. Så velkommen til mit køkken. Tak fordi du så med. Og velbekomme, for det er virkelig lækkert. Hej hej.